Jo. Nu skal du høre. Prøv at se, jeg har det her sne, ikke? Det er noget af det vildeste, man kan få. Okay, seriøst? Jeg spiller rimelig meget basketball nemlig, og... Nå, men det er meget bedre, fordi det gør, at du kan fokusere bedre, når du skyder og sådan noget. Er det rigtigt? Hvor meget koster sådan noget stads der? Jamen, det koster 500 gram, men jeg kan give dig på klods første uge, hvis du ikke har råd. Okay, fair nok, mand. Jo, jeg har brug for noget med det der kog der. Du kan ikke få mere, før du har betalt fra sidst. Jeg har fucking brug for det, mand. Kom nu. Men hvis du ikke har nogen penge, kan du ikke få noget. Du skylder mig stadig de der penge. Goddag. Taler jeg med en herr Junker? Nej, men jeg er hans far. Du taler med Lars Christiansen, formand for DBU. Tillykke, din søn er lige blevet optaget på det internationale basketballhold. Nej, er det rigtigt? Han er lige ude at spille nu, men jeg siger det til ham, når han kommer tilbage. Tak skal du have. Det var så lidt. Farvel. Farvel.